Vores stålsiloer er dimensioneret efter europæiske normer og leveres i industrikvalitet med kraftige udvendige afstivninger. En stålsilo fra Dankorn er en gennemprøvet konstruktion, der udnytter det bebyggede areal optimalt. Med til billedet af vores stålsiloer hører også indmaden, der gør det til meget mere end et billigt kornlager. Med vores omrørsystem kan man uden problemer opbevare og tørre fugtigt korn i op til 8 meters kornlag. Omrøreren sørger for fuldstændig omrøring og opblanding af kornet i siloen. Kvaliteten af blæseren er meget vigtig, da den skal være i stand til at presse luften op igennem kornlaget. Til vores blæsere kan man anvende olie, gas og biovarme som varmekilde. Vores tømmesystem benytter sig af et patenteret skrabersystem, som gør siloen næsten 100% selvtømmende. Tømmesystemet leveres i flere forskellige udgaver, der passer til et hvert behov. Vores stålsiloer kan naturligvis leveres lige i den farve, som du ønsker. Med 1688 RAL-farver kan vores stålsilo males i præcis den farve, der passer til gårdens øvrige bygninger. Dankorns projektafdeling kan naturligvis hjælpe dig med at tegne og projektere din nye silo, ligesom vi kan hjælpe med alle nødvendige tilladelser. Vores serviceafdeling sidder klar til at hjælpe dig med at komme godt i gang, og skulle du stik mod forventning løbe ind i problemer med en stålsilo fra Dankorn, er hjælpen ikke langt væk. For vi ligger nemlig inde med Europas største reservedelslager.